Worms. 100 p. Helt nyt spil, vi lige har fået lov til at spille i dag. Ja, Fred mod Simon. Simon starter. Jeg er blå. Jeg er gammel som jeg er... Optager af. Ja. Dårligt svar. Undskyld, jeg kunne godt lige have sagt det. Det er derfor, jeg siger til dig, at du skal fuck ud. Okay. Nej, jeg vil gerne være her. Ja, jeg holder bare i en bøjse. I skal ikke tage af vores sprog til hinanden. Snak godt om. Hvad? Gør du snart noget, Simon, eller hvad? Skal du bare stå inde i den væg der, eller hvad? Fucking er grim, mand. Tjaver. Må du se, om man kan finde ud af at bruge den. Nej, det kan han ikke. Giv de fucking jord, mand. Har jeg ikke lært dig, hvordan fuck du bruger den? Fuck. Jeg har sagt til dig, at du skal trykke fucking mellemrum, hvis nogen der får de... Hvor du bruger dem. Og så kan du grave med den. Det er røven. Nå. Ikke sjovt. Jeg synes, det er ret så grineren. Nå, hvad skal vi lægge her? Hvordan kan det være, at jeg allerede har 89 liv kun? Undskyld, men jeg skal altså virkelig brække mig. Ikke kunne du gøre det der. Tror jeg. Simon, lad være med den der lyd. Fuck! Ramte mig selv, det var fandme dumt. Jeg glemte Den kan lige så meget skade til dig, som den gjorde på mig. Jeg ved det. Det er det, der er dumt. Hvorfor har jeg så meget lag? Det ved jeg sgu ikke. Det du kan. Det frister med en kamikaze lige her. Ja, du dør selv af det, din idiot. Jeg har bare ingen af mine gamle venner på den her stipe. Nej, jeg tror ikke, jeg skal give dig nogle gode råd. Kom ikke at få ned med fucking base. Søstreng, jeg har ingen af mine gamle venner på den her account. Okay, jeg tror bare, jeg lader være at give dig det der råd. Godt. Du kunne også gået om på den anden side, brugt dit baseballbat og slået mig ud over kanten. Men det gad du ikke. Hvad skal vi gøre? Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Jeg har stadig ikke lært, hvordan man bruger den der til at switch, hvad for nogen man skal styre. Kæft, så bare lav et andet. Jeg ved ikke, om jeg skal ud og brække mig nu, men jeg går i hvert fald lige 2 sekunder. Okay, du var lige gået hen til min mand for at gå og flyve over til den anden. Ja, men jeg kunne ikke lige bestemme mig, vel? GG! Jeg håber, det har man skal blive noget. Er det? Håber jeg ikke. Hold op. Nå. Sejt. Det lyder som om man sagde hejl. Du er så dum nogle gange, mand. Hvad for et våben fik du? Fik en flamethrower. Ah, den er ikke så rar. Vi er ude i noget shotgun. Nej, jeg ved det. Apu! Da da. Apu! Da da. Så klar du er, mand. Du Apu! bare vent, bare vent. Hvis jeg skal styre en af de to dernede, ikke også? Ja, tak. Op. Nå. Jeg fik bare lige med fingeren. Ja, du fik lige fingeren. Lige anus. Jeg fik et eller andet så clear killer. Jeg fik den lige i anus. Ja, det gjorde du nemlig. Du fik fingeren lige op i rummet. Ej, jeg sidder stok! Har du fandme lært det? Det er sådan en glitch. Hvad vil du gøre? Ja, jeg sagde, det var en glitch. Nej, det er ikke. Tom baseballbat så. Happy! Nej! Så er jeg tilbage. Jeg døde, men du... Okay, lige meget. 2 HP blev du skadet. Det er okay. Ui, den der kunne jeg godt bruge. Nej, den skal ikke falde ned. Nej!
Okay, det er fint nok. Det er Okay, jeg går lige i gang med at gøre... Jo, tak. Det er godt, halleluja bump. Oh shit. Shit, mom. Drenge. Ja, okay, vandballoner, juhu. Fuck, det giver meget vand. Jeg har tænkt på, at du lige styrede ham der, så du mister et stykke liv. Red Bull giver vinger. Kan jeg bruge den der, eller hvad? Hvad er det for en? Teleswap. Warm select. Hvad er det for noget? Jeg kommer lige om lidt. Be right back. Skal der? Jeg ved det ikke, jeg forstår heller ikke, hvordan man bruger det der. Nå. What the fuck are you doing? Hvad fuck er det der? Du kan godt droppe det. Du skal ikke gå efter ham der. Han har ikke gjort noget. Han har ikke gjort noget. Kæft altså. 62, mand. Det er bare nuclear bump, mand. Hvorfor dør du ikke? Hvor fuck er den her? Hvorfor skal den spawn der, altså? Jeg ved ikke, det er fandme dumt. Skulle man må ikke bare... Jeg venter, man kan gøre noget bedre. Jeg ser ingen... Hvis nu du springer den tynde der, eller? Hvis nu man gør sådan her, ikke også? Kan man ikke det? Jo, det kan man godt. Fik jeg slået ham, ja. Hvor mange runder spiller vi egentlig? Bare den her ene, tror jeg. Okay. Lige sådan. Ja, nu vil jeg gerne op hernede fra. Jeg kunne også have slået ham ihjel med en granat. Hvad prøver du? Op og have luft. Vil du så slå mig ned i vandet, eller hvad? Yes. Yes. Farvel. Jamen, det var da dejligt, du lige havde lyst til at give mig en lille forfriskning. Nej. Fuck, det havde været dumt, hvis du var hoppet ned i vandet, mand. Look at crit drop. Hvorfor derinde? Der er ikke nogen grund til det. Hvad var du? Så du det ikke? Nej, jeg så ikke i fjernsyn. Ham der med 73 HP dernede, ikke også? Jeg kom til at skyde ham med en shotgun. Fordi det var åbenbart det, jeg havde i min hånd. Og jeg kom til at trykke mellemrum i stedet for at trykke Q, som jeg har brugt til mit inventory. Eller våbenmenu. Fuck, det var dumt, mand. Løber bare op og skyder ham. Kommer kun halvvejs. Det er lidt mere. Nu skal jeg sætte en mål ind efter dig. Nå, så er der ham jeres tur. Snakker du om? Det er sjovt at sådan en baseball. Nå. Skal vi ned og have en svøm? Skal jeg ned og have en svømtur, eller hvad? Skal jeg have med fingeren? Jeg synes rent faktisk bare, vi skal gøre sådan her. Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Det hele. Så var den her. Jeg håber det går. Jeg gider ikke se! Ja, det skade 23 for mig selv, tror jeg. Ja, det trækker dig med ned i vandet, håber jeg. Nå, for Fordi jeg fik det der halvøjs der. Døde jeg? Ja, du gjorde sgu da. Døde jeg? Jeg var selv. Jeg dør endnu længe, mand. Han har heller ikke lavet så meget, han har. Jeg har en idé. Okay. Jeg kan finde ud af at bruge det lort her. Så er jeg tilbage. Jo. Rulle! Yes! Nej! Yes! Det bliver altså nemt sejr det her. Det er lige før vi skal tage 2. Lol. Præstation opnået. Glok. Jeg synes ikke, I skal tage 2. Nej, det var ikke. Det ville faktisk være bedst, fordi så kunne jeg måske nok blive færdig.
spille Garry's Mod. Nej. Fuck, det er lort, mand. Ja, så døde han også deroppe. Pis. Jeg tænker, Garry's Mod er vigtigere end Black Ops 2, ikke? Jo. Godt, det er det, jeg har downloadet først, nemlig. Altså, Garry's Mod. Fuck. Hop nu op for helvede, din hund. Han har så også bare stået og trukket vand dernede. Ja, flot. Drukket vand og hold da. Trukket vand? Nå, drukket. Han har bare stået og drukket vand hele tiden. Hvad fuck er det der? Nej, vel. Nå, den. 31%. Det er sgu da godt, okay. Nej! 8 HV, mand. Du ved sgu da godt, den skader 30. Nå, Jeg er smidt på midtvejen. jeg synes bare hellere, vi skal gøre sådan her. Nej, nej, jeg kan ikke finde ud af at bruge den. Men når det ikke nu. Ligner en fucking pæk, jeg har lavet, mand. Det var hvor den sprang. Så slet den derinde. Pækhoved. Hvor fuck kom den hen? Endnu en derinde, eller hvad? Lol, derinde? What the fuck? Hvem fuck placerer den derinde? Det er fandme dumt. En homo måske, jeg ved det ikke. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du med den der? Det synes jeg ikke, du skal det der. Jeg tager ham derud. Synes jeg fandme ikke er i orden, den der. Nej, hvor det heldigt at gå i vandet. Døde sgu da alligevel. Bare heldigt, han ikke går i vandet. Han er bare ved at dø i ham der. Han lider. Han klarer det. Kom om lidt. Må han ikke klare sig. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal bruge, mand. Der er ikke noget godt her. Jeg skal lidt væk. Jeg tror, jeg gør sådan her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg gør sådan her. It's a turn. Jeg ved godt, det er turn. Det er lige meget. Jeg kommer ned til de her kasser. Jamen tag dem nu, du har 5 sekunder at gå i. Nej, man har ikke, når man teleporterer. Hvad så du? Hvad så du? Hold nu kæft, din grimme idiot. Fuck det her. Du kommer sgu ikke til at ramme mig. Og hvis du gør, så er du eddermame med pro. Jeg har engang spillet det helt gamle Worms. Ja, det har jeg også. Jeg har også engang spillet Worms Golf. Det er så. Det har min Playstation. Det har jeg på min Playstation. Ej, jeg kom den hånd derude. Ja. Jeg kommer ikke til at ramme mig. Nøj, hvor det er uheldigt. Nej, det er ikke uheldigt, det var dårligt. Hold nu din kæft. Det var røven, mand. Nå. Har flere muldvarper? Næh. Er du en kamikaze? Næh. Det gør jeg da egentlig ikke. Men det kunne være, at jeg gør sådan her. Det er... Det er Ved jeg. Nej. Det er den her smiler. Du mistede 10 HP, det er ikke noget. Ja, okay, du mistede 30 HP. Nå. Hvad har jeg i hvad med? Og jeg har et fucking får. Shit. Ikke et bollefor. Skal jeg en bollefor efter mig? Nej, eller hvad? Fuck. Så rører du ikke ned i vandet. Nej. Bah! Ej, okay, 35. Okay. Jeg tænkte også selv lige... Så får jeg fucking Uzi, mand. Så går vi da bare videre, det er lige meget. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Achoo! Hvem er det, der nyser hele tiden? Den frøen sprang i vandet. Nej, hvor er det nitten, det der. Fuck, hvor nederen. Jeg sad bare fast. Jeg har 5 HP, mand. Nej, så skal du selvfølgelig styre ham deroppe. Nej!
hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Det er kraftedeme ikke fedt det her, det er helt sikkert. Det bliver fucking godt det der, mand. Shit. Jeg kommer ikke til at ramme dig. Jeg kommer ikke til at ramme dig med den her. Hvad laver du? Der er alt for langt ned. Jeg springer lige... Ja. Fuck, det er nederen det der, mand. Det er mere nederen, at jeg sad fast med den der parachute derovre. Jeg har trukket i den. Kan jeg komme op her? Det kunne jeg i hvert fald. Nå. Giv mig ikke fingeren. Skal du have fingeren? Nej. Nej. Og så bare kigge ned. Skal du have den? Skal du have den? Nej. Og så lyser han bare. Adieu. Ej, det var bare... Nej, au. Jeg har 5 HP tilbage, det er det bedste jeg har. Jeg fik Soldier Killer. Ja, du kan ikke komme op dernede fra nærmest. Det er lige meget. Jeg skal bare have det her. Okay. Nå ja, du har kun ham der tilbage. Nå, så er du ikke så glad for den her. Oh, fuck my life. Oh! Yes! Oh! 5 HP tilbage, og jeg vandt. Helt sikkert. Helt fucking sikkert. GG. Det var det våben, jeg fik dernede. GG. GG, mand. Nå. Ja. Tak fordi I så med, mand. Jeg håber, det griner. Ses, mand.